Var den der? Ja, den var der. Prøv at se, jeg lavede en no-comply. Den rimer med min paraply på min sko. Det var den fede dreng fra iCarly, der gav mig kraften. Ja. Det er første footy med Alberto Cassotti på nye super seje fish eye. Jeg bliver bare sådan i 5 minutter. Jeg tror, jeg har fundet et pølsehorn. Wow. Det ved jeg ikke. Du skal så. Siger det er halvt tomt. Positive mennesker siger det er halvt fyldt. Det er det store spørgsmål. Hvad er det? Hvad kom først, hønen eller ægget? Det er det store spørgsmål. Jeg tror lige, jeg skal i buks. Der lugter altså helt vildt af soltørrede tomater, ikke også? Du bliver træet op. Nej. Jo, der gør. Nej. Jo, der gør. Nej. Din viskas kattekiks med næseæbesmag. Hvad finder du linsen? Gør den også det? Det må den ikke. Ja, de er helt brune. Han gør nu! Nej, han gør!